Goddag og velkommen til mig og min lille søster til at lave pizza her. Ja, pizza! Og Løvis? Hvad? Ja, jeg fik en ordre mod Chica. Hun skal have 200 pizzaer. Hun eller han. Jeg ved ikke, hvad det er. Så vi ved så godt verdens bedste farver, og hvilken bil er den røde, det har jeg en løsning på. Og så stjæler man lige hans bil. Farvel. Ja! Så er bare en anden bil. Men hvad hedder det? Det er det seje bil, vi har. Men den her tager det ind op på Tom. Jeg er manager nu. Løvis, jeg parkerer din bil. Men jeg kommer vist til at drukne den. Jeg skal være manager. Sådan her. Nu er jeg manager. Giv mig bonus! Bonusen er ikke klar endnu. Prøv. Den er klar. Sådan lidt. Yay! Nu får Lykke penge. Yeah. Hun fik 150 kroner. Lad os klikke på den der. Ej, okay. Den er farlig. Også indpløj mig for dagen, når du har tid, okay? Eller når du kan. Ja. Sådan der. Så flot. Jeg vil hen hos dig. Så er flot. Hej. Kan I ikke lukke mig ind? Jeg fandt en pizza, og den er til mig. Nej. Kom her, pizza. Jeg har dig, farvel. Hey, her manager. Hvad? Jeg ved ikke, om din bil stadig er ude og drukne, men... Hey, kom lige tilbage, du. Kom lige tilbage. Din bil, den er rød. Vores nye firmafarve, den er grøn nu. Ja, det kan han simpelthen ikke lade være med hele tiden at gøre. Jeg kan godt lide træerne hvide. Hvad er der sket med træerne, for helvede? De er pinke. Holy shit. Jeg bare... Wow. Seriøst. Der er en rød bil. Efter det. Ups. Den er jo bare straks bedre. Nå, men jeg skal ud og komme med nogle pizzaer. Hvis C3 faktisk er der, hvor jeg bor, så bliver jeg glad. C3. Ja, jeg sagde, at den pizza var til mig, og det er til C3, og hvis jeg bor så i C3, og hvis jeg så bor i C3, så er det faktisk til mig. Der kan jeg lige finde C3. Nej, det er en gæst, der bor i C3. Det er i hvert fald, jeg var på vej hen. Jeg bor i A3. Jeg var på vej. Du har godt nok et lille hus. Du skal se mit hus. Jeg har endda en lille tan, eller en lille tan med hej på. Okay. Den er her. Jeg har fundet dit hus. Den er rød og sort. Jeg kan ikke udtage mig, at det er sort, men okay. Der er nu på væggen. Er mit hus? Nej, okay. Nej, på det er dumt. Igen. Nu skal du bare se min bil. Kom on, du kan komme derind. Jeg har da ikke malet mit hus sort. Hej, jeg bor i A2, du bor i A3. Hvor sjovt. Hej, Teddybær. Jeg synes, du skal se mig uden manager-tøj på her. Har manager? Nej, ikke. Ja. Hey,
kan du gå tilbage med min bil? Der er Krusty Krab. Jeg melder dig! Jeg har fundet knæsende krabbe fra Svampebob. Hvor? Seriøst. Prøv at svømme ned. Nå. Jeg tænkte, hvis vi ligger på øen af den knæsende krabbe. Hvad laver du i mit managerrum? Det ved jeg, men tror godt, hun vil have. Hey, Chalvo, nu kan du måske godt putte mig på listen. Det kan sikkert godt nu. Hvad fanden er det rød bil? Min bil er sort og rød. Prøv at se. Det er okay med den røde baggrund, det er fint nok. Jamen, det er jo godt. Kommer du? Hvorfor holder du en bøtte i hånden? Det ligner, du skulle til at male mig. Hey, du har ikke indblået mig. Okay, nu har du. De må altså se at have noget gang i. Bup. Jeg er kok. Jeg kigger på dig, Lykke. Hey, gå tilbage med mig. Ja. Jeg redder mig. Nej, stop. Nej, værsgo. Godt. Så kan jeg få lov til at tage. I could not gonna take your order, farvel. Kan du komme her? Nå, men det er det lille. Yeah! Ja. Er du kendt med den der bil? Eller? Bil. Du er sådan noget. Lad mig vide, når du er... Ham her, han laver ikke noget. Jeg ved ikke, hvem det er. Det er en, der er ikke læst, der bare står og laver ingenting. Så længe du ikke gør det med mig. Det er nemlig ikke fortjent. Hey, I mangler ketchupsaucen. Nej, tomatsaucen. Og så her. Tomatsaucen der er nogle secrets i det her spil her, som for eksempel, at nu er jeg manager, ikke? Jeg kidnapper kunderne. Man kan ikke kidnappe kunderne, når det er med hvem som helst. Hvem som helst kan kidnappe kunder. Og så kan man lige være en rigtig ond mand her. Hjælp, jeg går oven på vandet. Eller nej, det gør jeg så ikke. Det er... Det døde vandet lige. Hvis der er nogen af jer ser, der kender Svampebob, jamen så vil jeg godt lige sige, at ham der bor i affaldsbøtten på Svampebob, han står lige ved siden af mig. Det er ham der, den grønne væsen. Altså, vores manager. Hvornår er vores forband færdig? Det ved jeg ikke. Klik. Jeg taler med ikke om manageren. Du fører. Jeg ved godt, det der ser lidt mærkeligt ud. Kunne du ikke være sød? Wow! Employee after day. It's me! Det begynder at være lidt kedeligere med manager. Ja, kan du så give det til mig, hva'? Bare giv jobbet til mig, så giver jeg det til en eller anden. Nej, ved du hvad, Chalvo? Hvis du giver mig manageren, ikke også? Så kan jeg faktisk
give dig manageren. Nej, ikke manageren, jeg mener. Bonusen? Så kan jeg, ja, bonusen. Okay, jeg lukker dig ind nu. Jeg stiger på stolen og prøver at sidde mig ned. Ja, na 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 na. Luk. Yes. Okay, gå på den nu. Ha! It's me when I'm manager. Kan jeg have bonus? Hvorfor er du herinde? Hvorfor er du herinde? Gå ud. Ja, det kan du godt. I hvert fald når det er, du kan. Jeg kan i hvert fald prøve at give dig. Nej, jeg kan ikke give dig! No! Okay, Yes. okay, godt. Ikke endnu, men lige om lidt. Og så står jeg med ryggen vendt imod dig, når jeg prøver at give dig noget. Og det ser med min den er ked af. What pig. Hold så Du kæft. skal give mig bonus 3, hvor jeg tager med mit svær. Jeg giver dig bonus, når jeg kan. Okay. Der er en pizza. Jeg tror godt, du kan nu. Vi kunne sende det money. Nej! Det er 100%. Så venter du bare. Yay! Money! Money! Dollars! Nu gider jeg altså heller ikke være manager mere. Men jeg arbejder lidt. Jeg arbejder lidt for dem, der har brug for, at jeg arbejder for dem. Jeg er stadig manager. Nu skal jeg ud og devalere dem. Og jeg er stadig manager. Jeg er manager. Jeg er på vej. Øj, Tjalfi, jeg har en pizza til både, jeg har en pizza til mig, men ikke nogen til dig. Kun en pizza til mig og en, der bor ved siden af mig. Som ikke er dig. Hey! Det er ikke min skyld. Nu holder du mund med det der hele. Ej, helt ærligt. Det er ikke til dig, det er til dig. Yay, endelig blev jeg noget andet end manager. Lol, ham der gæst her, han var så tæt på at kunne blive manager. Nu er du manager igen. Lol, nope. Er du der? Put back to work, motherfucker. Jeg tror ikke, du skal bande, når vi er i gang med at lave en film. Jeg har bare smidt ham tilbage til arbejde. Hej mig. Jeg siger jeg selv. Jeg er kun manager for at give dig bonus, okay? Hvorfor er du stadig manager? Jeg kører altså hjem her manager med pizzaen, jeg skulle aflevere til huset 6. B6. Ej, ved du hvad, jeg kan godt lige bringe det til. Okay, hvad er ordren? Det er min pizza. Væk! Det er min pizza, det der. Det er min pizza. Du havde lige ødelagt min pizza. Hjælp, du kan bare putte pepperoni på den. Jeg gider ikke, hvad han gider. Du er givet. Så jeg vil tage div med mig. Yummy. Klik. Nå, jeg tror også, vi skal til at slukke. Farvel. Hvad er det, Thor? Nu er den jo ødelagt. Nej. Bare rolig. Du kan ikke fjerne Thors stemme. Du kan da ikke fjerne. Jamen, Thor han har lige ødelagt det. Nu kan... Det gør ikke noget, Thor han er der. Men du vil gerne have noget ro, ikke også, Thor? Vil du gå ud? Shelfe, der er noget galt med mig. Vi skal nok fortælle, hvornår vi er færdige. Nå, see you later. Så jeg har jo tænkt dig at gå ud eller noget. Nej, jeg skal da lige sætte. Altså fast. Så du er altså heller ikke manager længere? Nej.
Jeg kan ikke se, hvor langt den her den er. Nå, lad os så slukke den. Jo, der er gået et kvarter. Ja. Så har vi så cirka 5 minutter tilbage, så det bliver fint nok. Jeg vil være manager. Wow, han skulle... Ghosten, ikke også? Han var lige så tæt på at blive manager, ikke også? Han prøvede at tage tøjet på, men så blev jeg lige manager. Helt vildt ondt, ikke også? Dum. Di du bu bi di ba bu di bi ba du ba di ba du. Hvad fuck er I gang med? Dance. Nej, det er dårligt dans. Jeg kan bedre lide den her. Så de måske... Hey, her vil du ikke være sød at give mig pepperoni? Nej, giv mig Mountain Dew. 2 sekunder. Vi skal i dance 2. Nej, okay, det får jeg ikke lov til. Hvad vil du gerne have? Ja, jeg vil gerne have den der. Nej, Mountain Dew. Okay, klik på Mountain Dew. Ja, tak. Tak, mester. Jeg vil godt lige bestille en igen. Jeg vil godt have en pizza med. Og det skal være en cheese pizza. Jeg vil komme lige hen og give mig en cheese pizza. Jeg vil først lige hende der, ellers giver det ingen mening. Værsgo her din glutativ, jeg ved ikke, men... Nej, det ved jeg godt. Så jeg vil give mig lige en cheese pizza. Du skal putte den igen. Altså, du skal gøre ligesom når det er, der er en anden, der skal have den. Nej, du skal da ikke der. Så bliver den brændt. Stakkels glutativ. Ja. Nå. Hvordan skal jeg så gøre? Ja, der hvor pizzaen rører ind af. Godt. Og nu vil jeg godt have en cheese pizza. Nej, en sav pizza. Og så kan du faktisk bare tage den og give den til mig. Gå hen til mig. Så skal du da tage den, før nogle andre gør det. Og hun tog. Så køber jeg en til, og så en pizza bagefter, okay? Jeg køber en af dem her. Tak, og så køber jeg også en cheese pizza. Jeg sætter på pizza porter. Ja. Den skulle faktisk gerne komme til det om noget tid. Ja, om 3 minutter. Vi har bare ikke at afslutte den her film. At du... Jeg skal på vej for at tage min Mountain Dew. Mountain Dew! Yay! Nu skal jeg have en cheese pizza. Jeg synes lige pludselig, at det blev rimelig varmt. Det ser ellers ud til at være nært udenfor. Jeg vil godt have en cheese pizza her, kasser. Seriøst, hun sagde, må jeg stjæle dine penge? May I steal your money? You what the fucker? Lægger du vågspænder helt bare, ikke? Så... Sådan der. Ja. Gider du give mig en cheese pizza? Nå, jeg kan ikke alligevel. Først om 10 minutter. Men vi går ikke ud af det her spil, før jeg har fået min cheese pizza. Færdig basta. Jeg vil have din cheese pizza. Jamen, jeg skal først bestille den. Der fik du den. Yay! Nu har jeg allerede bestilt den i forvejen, ikke? Det var bare mutativen, det gik galt for. Så
2 colaer og 1 pizza. Vil du hjem til mig? Nå, er det faktisk tid til, at vi skal bede os. Vent lidt. Wow. Det er stor. Der var den. Tier. Wow. Nu er der nogen, der siger reglen inde på mit kontor. Ja, I ser, jeg danser. Hey Løvis, kom lige ind på mit kontor. Okay, dumpty. Vi er så ude. Sådan der. Se, jeg smider nogle cola-dåser. Også under bordet. Nå, skal vi slutte videoen? Det er faktisk ved at være tid til, vi skal. Good boy. Goodbye, goodbye YouTube. Goodbye YouTube.